Oh, hej folkens! Velkommen til Lort fra Internettet, eller som der også nogle gange ender med at være lort fra Indsæt Butiks navn her. Og i det her tilfælde er det Fakta, jeg har købt det her, fordi jeg har gået og kigget på det her så mange gange. Og længe også har sagt Sami, at jeg vil rigtig gerne prøve at købe den her. Så vi var ude i Fakta en af dagene her, og så så jeg, at den var der stadigvæk, og den var faktisk blevet nedsat en lille smule. Så jeg kunne simpelthen ikke lade være, fordi noget af det lækreste til aftensmad, det er pomfritter. Pomfritter er det altså godt. Åh, oh, elsker pomfritter. Og det er jo selvfølgelig meget nemt at lave det i ovnen, og man kan også gøre en frityregryde, men det er ikke lige det, jeg har mest lyst til at have. Frityregryder, de tilføjer en masse fedt, så hvad med en luftfrityregryde? Essentielt er det her egentlig faktisk bare en nærmest en varmluftsovn på en måde, hvor det er lavet til, at du propper dine pomfritter i. Og ja, så er det bare med at tænde den, og så vil den selv sørge for at lave det. Og så skulle du gerne få pomfritter, uden du tilføjer noget som helst yderligere fedt til dem, udover det, der selvfølgelig allerede er i dem i forvejen, når du køber dem. Det lyder spændende, og vi skal faktisk spise her snart, så nu passer det med, så kan jeg lige unbox den her, ikke? Og så kan vi prøve at lave vores aftensmad med den her. Oh yeah! Så hvad er der så i den her lille fine en her? I toppen har vi sådan en lille fin rest her. Og nu skal jeg nok lige huske at sige en ting, at jeg har givet 189 kroner for den her. Det er ikke særlig dyrt, synes jeg igen, for sådan en som sådan, du ved, i forhold til, hvis vi fx ser de her fra Tefal, de her Actifry, jamen, så koster de jo bogstaveligt talt like 700 kroner på tilbud. Så det er mere, det er ikke så mange penge igen, men det er så et spørgsmål, om det er noget værd, ikke? Godt, men det, der er ikke så meget i den her. Er der overhovedet en manual? Lad os ved med, at manualen ligger nede i i selve, hvad det hedder, bakken, hvor pomfritterne skal være i. Så, det var dejligt at sætte op, ikke? Så lad os se. Ja, gå med dig. Der er faktisk bogstaveligt talt ingen manual i den her. Eller hvad? Really? Har jeg misset det? Det tror jeg er første gang, at jeg har oplevet et produkt, hvor der ikke åbenlyst er en manual. Nej, der er ikke nogen manual under flamingoen. Så det ligner faktisk ikke, der er en manual med i det her produkt. Okay. Det var nyt. Det plejer man normalt ikke at have i den situation. Normalt så plejer der at være noget. Det kan så også være, fordi de ansatte, som i, den er så nem at bruge, Robin, så ingen manual brug til dig. Jamen det, som det her består af, det her, det er selve gryden, hvor at man propper sine lækre, dejlige pomfritter i. Så her, der har du så sådan en her. Okay, skal man lægge den her op på toppen, eller hvad? Jeg ved ikke rigtig, hvad man skal bruge den her til for at være. Men hvis vi kigger ind i midten her, skal se, kan I se det her? Så har vi et kæmpestort varmelegeme her og en ventilator. Så det er essentielt bare en gigantisk varmeluftsovn, det her. Men det betyder så selvfølgelig også, at luften kommer direkte fra varmelegemet, direkte ned på pomfritterne, og der er ikke noget sted, luften lige nemt ryger ud med. Jeg tror, ja, der er en bagside her, der kommer noget luft ud i eller sådan noget. Så det skulle gerne kunne lave det virkelig, virkelig toasty indeni og virkelig varme det hele op. Og det skulle være sådan en non-stick en og sådan noget, så det er rigtig nice. Og der skulle kunne være 2 liter i den. Så det er en fin mulighed. Men det eneste er jo selvfølgelig, der er jo teknisk en manual heroppe, der står der, at det er til pomfritterne, der er det 15-20 minutter på 200 grader. Og så kan du så på den her oppe i toppen vælge, hvor varm den skal være. Så der er hele vejen fra 80 til 200 grader. Så ja, skal vi egentlig ikke bare prøve at gå over i køkkenet og få lagt nogle pomfritter i? Og se om det her det bliver rigtig godt. Jeg glæder mig rigtig meget til at se, om resultatet bliver godt, fordi nu har jeg længere lyst til at prøve at købe sådan en her. Nu fik jeg endelig muligheden for at købe den her til lort for internettet. Så jeg synes, det var lidt sjovt, og det har jeg glædet mig lidt til. Og ja, så er der selvfølgelig også en lille timer. Det er sådan ikke uagtigt nu. Jeg gør den ikke engang elektronisk. Så ved man, at pomfritterne er klar. Godt, lad os gå over i køkkenet og få lagt det op. Og ja, lad os se, om vi kan finde ud af at bruge den. Så er vi i køkkenet. Og vi har nogle lidt pomfritter. Det er ikke de bedste. Det er ikke dem for Rema af. De er super gode. Men vi tager bare dem begge to. Og det er det sådan lidt mere, end vi normalt ville spise, det der jeg lige har lagt op i. Det er sådan 500 gram eller sådan noget, så man kan se, det kunne sandsynligvis godt lave til sådan 4 personer på én gang i den her.
Så jeg ved ikke, hvad næste step er at proppe den i. Vi har jo ikke nogen manual, jo. Så for en gang skyld kan I ikke sige, Robin, du læste ikke manualen. Fordi jeg har ikke nogen manual, fordi det er der åbenbart ikke noget. Så hvad hvis vi sætter den til 200? Varmer den så op nu? Nej, det gør den ikke, okay. Så hvis nu jeg skal proppe den her i nu, vel? Så... Så lader vi til 20 minutter. Okay. Og så begynder den i hvert fald at varme op. Så det bliver spændende at se, ikke? Tror I, at den her efter 20 minutter har lavet perfekte gyldne pomfritter? Eller tror I måske, at det ender med ikke at være særlig nice? Skriv ned i bunden, guys. Skriv en kommentar. Bliver de her fantastiske efter 20 minutter? Eller bliver de absolut forfærdelige? Så det må I meget gerne skrive en kommentar med ned i bunden, så bliver jeg rigtig glad. Så jeg er tilbage om 20 minutter, og så ser vi, hvordan det er blevet. Altså, jeg vil sige én ting, man kan sige allerede nu. Dem nede i bunden ser ikke nær så pæn ud, som dem er på toppen. Ja, der er nogle af dem, der er stadig ret... Nogle af pomfritterne er på ingen måde klar. Altså, de er ikke færdige, mange af dem. Måske viser lidt, at man skal nok lige ryste dem et par gange imellem. Altså, der er nogle af dem, der ser virkelig god ud. Sådan som den her, den ser virkelig god ud. Men må det ikke, at man lige kan give nogle af dem lidt mere igen? Jeg tror lidt, at man skal nok en gang imellem lige komme og lige røre i dem. Det er også det, som de der tefal har jo. Det har jo det der med, at den automatisk kører rundt. Men den her, den er god. Den der faktisk har fået nok. Den er vildt god. Så lad os lige prøve at give den en lille smule mere. Lige ryste lidt en gang imellem. Lige de sidste stykke tid her. Bare give den 3 minutter mere eller andet. Lige se om vi kan give den sidste edge på det. Så det kan godt være, enten har jeg måske for mange pomfritter i. Eller så kan det også godt være, at det er lige fordi man lige en gang imellem lige skal give den et lille twist. Fordi der var nogle af dem, der var en lille bitte smule halv. Du ved, ikke sprøde endnu. De var sikkert klar, men de var bare ikke så sprøde endnu. Så lad os lige prøve det. Okay, altså nogle af dem er blevet sådan lidt, du kan se, dem der har lagt meget i bunden. Jeg har haft rystet et par gange. De er blevet sådan lidt slatne og lidt kedelige. Nogle af dem, de er blevet virkelig lækre. Så jeg tænker lidt, nu har den haft i alt næsten en halv time. Så nu tænker jeg, at vi prøver at lægge lidt krydderi på. Og så får vi spist. Og så ser vi, om det er godt det her. Man kan sige, en ulempe måske også, om de her pomfritter lidt der. Du kan se, at de ligger meget tight. Så jeg tror, at det er meget svært for varmen at ryge ned til de nederste pomfritter, på grund af, at de simpelthen er for tight. Det kan være, det hjælper lidt, hvis nu der er en anden type end dem her. Nogen, der måske ikke sådan lukker så godt af. Du kan faktisk teknisk set servere med den her skål her, faktisk. Ja, nice. Men vi får spist lidt aftensmad, og så kan vi jo se, om det her det viser sig at være rigtig godt, eller om hvad det var. Hvis du undrer, hvad jeg prøver på, det er pomfritkrydderi. Det smager virkelig godt. Det er virkelig godt på pomfritter. Vildt lækkert. Okay, det er et par dage senere, og nu skal vi lige konkludere. Er det her lort fra internettet? Var det her rigtig, rigtig godt, eller hvordan var den? Hvad synes du om de pomfritter, den her lavede? Jeg vil hellere... bruge ovnen. Jeg synes ikke, den er så fantastisk igen. Jeg synes sådan, halvdelen af pomfritterne var stadig sådan mega bløde. Og det synes jeg, at vores ovn gør lidt bedre. Det er den store problem. Fordi den her, der er ikke noget som helst ned i til at røre rundt. Så du bliver nødt til hele tiden at tage den ud og stå og lige jonglere med dem, for at få dem i bunden op i toppen. For dem, der ligger op i toppen, de bliver rigtig lækre sprøde og sådan noget. Så jeg tror, hvis du laver en mindre portion pomfritter, hvis nu du kun laver sådan en enkelt portion, eller person, hvis nu for dem, det kun er sådan 200 gram pomfritter, så tror jeg faktisk, det bliver virkelig, virkelig gode. Men når man er to personer ligesom os, så bliver de bare, du ved, den halvdelen af dem er ikke stegt ordentligt igennem. Og det er sådan lidt kedeligt at sidde og æde en pomfrit, når det er sådan, at den ene af den er mega sprød, og den anden er bare sådan lidt, nej, den er kedelig, den her. Og så hjælper det nok heller ikke, at når vi bruger vores ovn, så gør vi det i 220 grader, og den her kan kun gå op i 200 grader, så den er også koldere. Den er fin nok, og den gør egentlig sit job, men den er langsommere end ovnen, og den er mere upraktisk end ovnen. Og det er ret trist, når den bliver kaldt en pomfritmaskine. Ja, yeah, det er lidt ærgerligt, men...
Så jeg ved ikke rigtigt, om det er nok ikke en, jeg sådan kommer til at bruge til at lave pomfrittermad i fremtiden, måske. Det kan være altid, at man kan eksperimentere lidt med det, især hvis man skal have mindre portioner. Men ellers vil jeg sige, at den var okay, men den er ikke rigtig lige til mine behov. Måske ville det være bedre, hvis det var ligesom de der tefal nogen, de der, hvor den sådan kører rundt og sådan noget. Men de er også væsentligt dyrere end den her, den koster også kun 189. Så den var okay, men den er ikke måske lige noget for os. Så med det sagt, folkens, vil jeg sige rigtig, rigtig mange tak, for det var det så med i den her omgang af lort på internettet. Så kan også sige tak til Sammy for at komme med og smage på fritterne, selvom det vi omgang så rigtig gerne. Yay! Og så vil jeg sige, hvis I har andet, I gerne vil se mig teste i lort på internettet, så skriv en kommentar med det. Så kan det være, det er dig, det jeg tester næste gang, så du slipper for at spille dine penge på det. Så vil jeg sige rigtig mange tak for at smage, folkens, og ja... See ya!